Løs er jo kun, fordi vi har et økosamfund. Løs er jo en forening af økosamfund, altså dem, der er, dem, der er på vej, dem, der skal komme fremover. Vi udbreder økosamfunds livsstilen. Det her med at bo sammen i et simpelt, mere bæredygtigt, grønt, regenerativt liv. Vi udbyder uddannelser, vi laver projekter, vi arbejder internationalt, både i Europa og med Ghana, og i det sidste, siden 2018, også med Ukraine. Det, som jeg er stolt af, at vi lykkedes med i Løs, det var egentlig det, der også fik mig ind i Løs i første omgang, som er den her åbenhed og meget democracy-agtige tilgang. Det er en fantastisk platform at lave projekter fra. For mig er Løs vigtigt, fordi at det er en rejse på vej til et mere bæredygtigt liv og en bæredygtig livsstil, som jeg tror, der er rigtig mange, der er interesseret i, og der er rigtig mange, der har interesse i, og der er flere og flere, der flytter i bofællesskaber, og som har en interesse og inspiration for økosamfundene. Og der tror jeg virkelig, vi kan komme på banen og bidrage med noget godt, fordi vi har rigtig mange sådan, stærke elementer i Løs. Løs er jo også en del af et større netværk, et globalt netværk, og her tænker også, at vi som Danmark som nation, og den historie, som Løs repræsenterer de 40 års erfaring, som er her, kan give nogle vigtige impulser og inputs til de globale udfordringer, der er. Det her med at være en stor familie og opleve, at ens eget økosamfund ligesom er en del af et større bevægelse, at nogen, der vil det samme, det er sådan helt berusende. Det her med, at man ikke bare er sit eget lille økosamfund alene, men at vi er flere om det, ikke bare i Danmark, men i hele verden, der er med til at gerne leve noget andet. Det er ikke alle, der bor i økosamfund i Danmark, der ved, at vi er en del af en global bevægelse. Og nu er vi her i Italien, i Torri, sammen med de her fantastiske Wimbledon. Fra andre nationale netværk i Europa, hvor vi sammen snakker om de udfordringer, vi har, de muligheder, vi har, og hvordan vi sammen kan skabe en bedre fremtid. I Løs prioriterer vi at være med i det her europæiske arbejde. Det er derfor, vi nu er 4 mennesker afsted her. Først til Frankrig og så til Italien. Og det gør vi faktisk hvert år, og det har vi gjort hvert år i de sidste 10 år. Og det er noget af det, der gør det rigtig fedt at være med i Løs. Uddannelsescirklen i Løs, den handler om at give uddannelse til Løses medlemmer. Og vi laver flere forskellige ting. Dels så har vi gang i Erasmus Plus kurser, hvor vi sender vores medlemmer ud på kursus forskellige steder i Europa, så de kan blive bedre til at undervise. En af de andre ting, vi gør, det er, at vi organiserer kurser. Mini-EDE, som det hedder. Mini Ecovillage Design Education. Der er 4 weekender. Den første, den er på Avnø, og den handler om økonomi. Og så kommer der en i Hallinge-Lille, som handler om den sociale dimension af økosamfund. Så kommer der en på Friland, som handler om den økologiske dimension. Og så kommer der en op på Herta, som handler om worldview-dimensionen. Altså, hvordan ser vi på verden, og hvad er det for et verdenssyn, vi har. Så har vi siden 2023 været medarrangør af Ecovillage Design Education på Avnø, som er et 12-ugers kursus, som hedder Sundhed, Livsglæde og Grøn Livsstil, hvor mange af Løses undervisere fra Undervisercirklen har medvirket. Det er også vigtigt at så sige, hvad var det så Løs kunne bibringe nyt? Og det var nemlig den der forståelse af, at vi måtte have alle sider med i en forståelse af fællesskab, altså bæredygtighed på mange planer. Og det vil sige økologisk bæredygtighed, social bæredygtighed, økonomisk bæredygtighed og spirituel bæredygtighed. Det vil sige, det ene uden det andet, det er ikke balanceret. Hvis man skal bevare sit mentale helbred, så skal man kigge på spirene i stedet for på ruinerne af det gamle samfund. Og der er jo rigtig mange spirer på alle mulige niveauer. Vi kan jo formidle glæden og styrken ved fællesskabet omkring behovet for at forstå, hvad ressourcer og hvad idéer egentlig, hvor centrale de er for, at vi laver det nye og bedre og mere bæredygtige verden. Jeg vil gerne sige, at Løs, det er ikke bare en forening, det er faktisk et sted for rigtige økonomiske superhelte, som kæmper for en grønnere verden. Vores vision, det er større end et økosamfund. Det er en økoverden.
et sted, hvor børn kan blive født godt, man kan leve godt, og de gamle, gode økosuperhelte kan dø godt. Vi har fat i en pædagogik, lev- og lærpædagogikken, som virkelig har respekten for det enkelte individ og for lokalsamfundet, men samtidig også metoder til at lave en omstilling, som kommer indenfra. Vi har rigtig meget at give til verden, og det er det, verden kalder på. Vi ses på den bæredygtige side.